Hey dudes, det er Kom Kine her, og velkommen tilbage til Lego Star Wars Skywalker Saga, hvor jeg håber, jeres dag er lige så fed som min og for min. Den er ret af over. Vi er nået til Sky City, Bespin City, hvor jeg skal mødes med min gamle ven, Lando Calrissian, og vi er klar, fordi vi er på flugt fra Imperiet. Heldigvis har jeg min gode gamle ven, Lando, og han er min gamle ven, og derfor så tænker jeg, at han kan hjælpe mig med at reparere tusindårsfalken, så... Der var Darth Vader, så er vi så lige ved, ikke også? Tag det der! Sådan der. Nej. Ja, ja, værsgo. Hvorfor får vi noget at spise nu? Sådan der. Ind med Han Solo. Det er bare et køleskab. Det er ikke Skywalker. Sådan, Captain Solo. Værsgo. Oh yeah. Lando, du forrådte mig. I know. Mega smart. Det er en smart måde at transportere folk rundt på det der. Oh yeah. Sådan. Don't do it, man. Don't reset for Skywalker. Sådan der. What do you think you're doing? Det er tavle. Han kunne have ramt os jo. I'm not going anywhere until we get Han back from the bounty hunter. Vi skal have Han tilbage. Oh, vi kan selvfølgelig være Han, vi kan være Lando nu. Lad os se, hvad kan Lando? Han har sådan en her, han har en gun. What do you think you're doing? Didn't Lord Vader tell you to take the prisoner? Tag den der. Sådan der. Det er ikke så gode. Tag den der. Okay, jeg kunne et eller andet her. Jeg ved ikke, hvad jeg kunne. Det er også lige bare. Vi kan smadre dem der til gengæld. Yeah, så er der gratis klodser. Altså, se, hvor skal vi hen? Skal vi hen? We're going down here, man. Tag den der! Tag den der! Require immediate assistance! Kan jeg gemme mig bag her? Kan jeg åbenbart ikke. Du skal ikke kaste granater på mig, man. Er I andre søde og gør noget? Jeg er den eneste, der gør noget. Åh, oh, nej, jeg dræbte Chewbacca. Chewbacca, er du okay? Han er okay. Du må ikke... Chewbacca, det er så ked af. Du er ikke med vilje. Okay, er vi good? Vi er good. Skyd den der, den har oplysning. Den har ikke gjort noget som helst. Hvem er det, der kaster? Er der stadig nogen i live heroppe? For... Hvem har inviteret dig ind til festen, altså? Er I andre søde og gøre noget bare indimellem? Vi starter lige med at løbe herovre. Nå, nej. Take cover! Tænk, hvad snakker du om? Hvem er det, der bare skyder? Jeg var ikke klar! Det er mig, der starter det her! Der er den der. Jeg gør det. De andre gør ikke noget som helst. De er mega dårlige, de andre. Jeg gør det. Kan jeg smadre det med? Oh yeah! Undskyld mig, stod I og gemte jer her? Men jeg skulle bruge klodserne. Jeg kan bygge noget fedt her. Prøv at se, hvad jeg kan bygge. Jeg kan bygge en AT-RT! I need it. Hvad kan den her så, tænker du? Ja, det er så spørgsmålet godt. Det tænker vi finde ud af. Oh yeah, det er præcis den her, vi har brug for jo. Piu. Okay, har de andre ting, så jeg gør noget? Piu. Hvad er den der? Piu. Jeg føler lidt, hvis de andre gjorde noget, så ville det hjælpe. Piu. Ja, den skyder ikke engang hårdere, end jeg selv kan, altså. Okay, det er verdens mest... Okay, den er lige meget, den der. Den er dum. Der kommer også bare flere! Nej, den gør ingenting, den her! Okay, vi trækker os tilbage. Det er genialt, det der. Hvis de andre også gjorde noget, ikke også, så vil de have med hjælp. Move up! Rykker vi frem. Tag ham der. Og sådan der. Tag ham der! Jeg skyder din dækning i... Sådan. Sådan der. Er der nogen, der stadig er i live her? Jeg hopper altså lige af den her. Den stinker den her. Granat! Gider ikke det der. Sådan der. Jeg ved ikke engang, hvad der skete der. Jeg er død nu. Det er Boba Fett. That's Boba Fett's ship. Det er det, jeg lige synes. Det var det, jeg sagde, ikke også? We need to reach the Falcon. My men should have fixed the hyperdrive by now. Vi har brug for at få fikset the hyperdrive. Men hvad sker der hen? I can't fight the Empire from in here. Set me free! Du er sluppet fri, du!
Time to give those people a taste of my Relby K23. Okay, fedt. Jeg håber, han giver den op med sig nu. If anyone attempts to get through this door, blast them. Okay. Han har kortet, vi skal bruge. Kan I se det? Det er ikke noget, jeg er bange for. I got this, bros. They're locking me up. This is my city. Tag den der. Okay, vi rammer ikke så godt. Okay, ved du hvad? Jeg løser den på en hård måde. Blokeret. Tag den der. Jeg tæver bare alle. Undskyld, prinsesse Leia. Det var ikke med vilje. Kan vi skyde ham der? Kan vi ikke? Okay. Ikke noget problem. Kan vi gøre noget der? Ikke noget problem. Vi skal nok løse det. Okay, vi skubber bare den her vej. What the crap? Hvor skal vi hen? You can't get me. I'm gonna get you. Okay, hvad betyder det der? Hvad betyder det der ikon? Det betyder, at du kan gøre noget. Ikke det mindste. Kan du gøre noget? Hvad er det? Okay, så Lando kan gøre noget derop. Okay, hvad kan han gøre? Jeg ser det! Så strømmen går nu, eller? I got this. Let's get these imperial warts out of our city. Kan vi så smadre ham der, eller? There we go! Tag den der! Du er så færdig! Oh yeah! Hvad kan den her? Jeg føler, jeg burde kun et eller andet her. Vent. Hvis jeg klæder mig ud. Det gider jeg ikke. Vi kører videre. Jeg har ikke brug for noget supervåben. Jeg er supervåbnet. Du er så færdig. Han er allerede død. Han nåede ikke engang at løbe ind i sit hul. Nej! Tag den her. Yeah. Har du stadig liv? Pew pew! Hvorfor er det kun mig, der gør noget? Hvorfor er der ikke nogen af de andre, der hjælper? Alle de andre stinker. Prøv at se. Kan du klare ham der, eller? Jeg skal nok give den op med. Hvordan der? Jeg gjorde det. Okay, så tager den der. Ja, jeg skal nok. Jeg er på vej, ikke også? I'm going, man. Jeg kan ikke huske, hvor vi skal ind. It is this way. Sådan der. Nej! Sæt ind. Sådan der. Han har gjort det. Den magiske dør åbnede. Yeah. Jeg vidste, jeg ville klare den. No sign of the bounty hunter. Jamen, han er fløjet, er han ikke? The ramp isn't coming down. Oh, nej. Chewie, see what you can do. Er rampen ikke nede? Jeg troede, de havde fikset den. De har overhovedet ikke fikset den jo. Kan jeg bygge noget fedt her? Don't let them fix that ship. Jeg skal bruge nogle flere klodser. Jeg føler, at hvis jeg får nogle flere klodser, så kan jeg bygge noget fedt. Undskyld, det var min John joke. Sådan der. Ja, det ved jeg godt. Kan jeg bygge noget fedt her? Jeg føler, at jeg burde kunne gøre et eller andet her. Goddammit. Er dig? Nej, okay, det er ikke dig. Okay, jeg ved ikke. Er der nogen af de andre, der gør noget her? Jeg ved det nu! Kom her! I got this, bros! Sådan, mand! Det er da præcis det, vi skal bruge! Sådan! Der er mere power i den her! Det var en joke, Sådan, det var sådan en, vi skulle bruge, jo! Det er genialt, det her! Men det kunne være fedt, hvis de andre også gjorde bare et eller andet. Altså... Er jeg som død, du? Der er mange af ham der. Sådan der. Tag den her! Kom, King Gaming har den! Jeg kan bare gøre det her. Jeg kan bare holde den inde her. De kommer aldrig ud her, jo. Jeg arbejder på det, så hvis du sidder og slapper af, så kunne det bare være fedt. Jeg kan ikke, altså 20, hvis du kunne gøre det hurtigere, så ville det være skønt for os andre. Fordi, jeg ved ikke, hvor mange skud der er tilbage i den her. It's the big one. Okay, det der, det er Boba Fett. Han flyver et rumskib, der hedder Slave One, som altid har været en lille smule mærkeligt.
Men det er ikke noget problem. Hvad nu det dernede? Lad mig nu bare... Så lidt slippe af. Lad mig nu bare lige styre mit... Den skyder løs, jeg kan ikke gøre noget. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Sådan der, Boba Fett. Sådan der, Boba Fett. Sådan. Boba Fett down. Åh, så kommer der bare helt mange. Jeg er ikke klar. Jeg er ikke klar. Det var godt, vi fik bygget den her, så ville jeg aldrig klare den. Tag den der. Tag den der. Her er Boba. Åh, der var den. Tag den der. Tag den der. Tag den her. You're going down. You're going... Åh, nej, det er det her. Det kan ikke være godt, det der. Jeg har brug for, at du flyver. Sådan der. Okay, de begynder at komme nu. We got this, bros. We got this. Okay, vi skal bare skyde nogle flere af de hvide her. Ned med de hvide. Okay, så nu, så nu. Så nu. Chewie, hvis du kan gøre det bare en smule hurtigere, så vil vi andre sætte pris på det, fordi... Der kommer flere missiler mod Kong King Gaming nu. Og jeg kan skyde dem ned. Jeg kan skyde dem ned. There we go. There we go. Jeg begynder at tro, at jeg har uendelig skud den her. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Jeg fornemmer, at vi har uendelig skud den her lige nu. There we go. Everybody get out. Get to the Falcon. Stor pil. Okay. I'm gonna get to the Falcon. Altså... Åh, de skyder! Okay, damerne først. Jeg mener, mig først, åbenbart. Hvordan der? Åh, oh, nej! Men hvad med C-3PO? Ah! Skal huske hovedet. Hovedet indeholder alt the good stuff. Altid husk hovedet. Han har nøglen til flyet! Okay, i mellemtiden. På Dagobah. Eller i Dagobah. Det kan jeg ikke huske. Det er jo planeten hedder. Hedder den Dagobah? Er det systemet, der hedder Dagobah? Det kan jeg ikke huske nu. I have friends there. Gotta go to them. Jeg er nødt til at hjælpe dem. You and your abilities, the Emperor Walt. That is why your friends are made to suffer. Jeg kan ikke bare være Force Ghost og så bare skræmme livet af folk. But I can help them. I feel the force. Oi, pas på. Okay. Jeg føler, at den er overlæsset vores X-Wing. Oh no. Se nu der. We'll never get it out now. Do or do not. There is no try. Okay, I'm gonna get it. Yoda, hvad siger du til det? Dvalestationen. Okay, den er vi klar nu. Den er vi klar nu. Godt arbejde. Godt arbejde, Kong King Gaming. Kan man så unlock Boba Fett og Slave One måske? Det er meget godt. Jeg tror, det er meningen, at når man er gennemført et sted, så går man ned tilbage og spiller det igen. Det gør vi ikke, vel, mand? Det er da nemt nok. Det er da nemt nok. Det kan ikke lade sig gøre. Jeg giver op. Det kan ikke lade sig gøre. Det kan ikke lade sig gøre. Yoda gør det. Yoda kan godt. Jeg gad godt være en rigtig Jedi. I virkeligheden. Det kunne jeg godt tænke mig. Sådan på inden, altså præ Order 66. Det kunne være fedt. Is why you fail. Jeg elsker også at spille Star Wars-spil, der ville. Jeg spillede rigtig meget Star Wars Galaxies Online. Det var genialt, det har spillet helt... jeg har lyst til, jeg elsker at have lyst. Det var genialt. Afsløring, er vi klar? Vi er klar. I'll return. I promise. Der kan ikke være alle de der ting, de flyver jo. That boy is our last hope. Jamen, han er ikke klar. There is another. Der er en anden. Han har en søster jo. Woohoo! Jeg er væk. Woo! Ja. Woohoo! Yeah! Jeg mindes ikke, at vi ser noget af Malus. Eller gjorde han? Nej, det gjorde han det ikke. Ja, det gjorde han. Han slog os mod Darth Vader. I Bespin City, gjorde han ikke. Jeg kan ikke... Jeg mener, han slås mod Darth Vader her. Vi slås mod Darth Vader. Jeg vil ikke spoile noget, men muligvis... Så bliver han en armet 20 knægt efter det her. But you are not a Jedi yet. Give me the money shot. Nej, jeg vil ej. Jeg er en god dreng. Jeg vil ikke give in to the dark side.
Don't do it! Yeah! Oh god. Shut in there! Hold on, shut in. Shut it. Så det der! Jeg gjorde skade på Darth Vader! Okay, okay. Hold LT nede for at se mit lysvær. Er den der? Ja. Ja, as. Tag den der. Tag den der! Har jeg gjort det? Føler ikke. Au! Tag den der! Det er mit eneste move! Det er, jeg kan kaste med mit lysvær. Ja, den der. Okay, ikke noget problem. Okay, jeg føler, at jeg er nødt til at gøre noget andet end bare kald. Hvad kan det der? Oj, så det der! Tag den der, Darth Vader! I ain't scared. Tag den der! Au! Tag den der, Kan du huske dengang, jeg tørrede Darth Vader i lysvær? Au! Han slagtede mig! Åh, nej, jeg er okay. Jeg er godt igen. Au! Oh, no. Nej! Hvad er det for en lyd, der kører lige nu? Han fryser mig ned. We got this. Okay, det her ser Darth Vader åbenbart ikke. Det er fint nok. Heldigvis, så er vi pros. Jeg gør det så hurtigt, jeg overhovedet kan. Der var den. I got it, bros. I got it. Slap af, Luke. Kjæj! Sådan der. Og så gør det. Så er der ny battle. Sådan der. Yeah. Og det er lidt irriterende, det der. Jeg kunne have fået noget i hovedet, jeg ved. Jeg så ikke, hvor han gik hen. Den er mig. Jamen, jeg ved ikke, hvor han gik hen. Og vi smadrer den her. Skær et hul. Yeah. Det er en mega god idé. Vi skær et hul her. Har vi gjort? Jeg ved ikke, hvor hullet skal skæres ind. Jeg føler ikke, jeg kan... Har han gjort det? Er det et hul, det der? Har vi gjort noget som helst? Jeg føler, at man kan gøre det rigtigt og forkert her. Hvad er det, vi er ved at skære? Okay, han har gjort noget. Woo! Gjorde det noget? Let's go, bros! Hvordan er det? Jeg mangler bare, at jeg kan glide. Det kan vi åbenbart ikke. Okay, Artu, så er det din tur. Nej! Det var en joke! Vi gjorde det forkert. Men jeg tror, det er fint. Er I med mig? Det er der ikke rigtig nogen, der ved. Men det er fint nok. Got this. Okay, hvad kan vi gøre her? Kan du stå her? Grib. Oj! Lidt i tvivl om, hvad du gjorde der, men okay. Kan du blive stående der 2 sekunder? Det kunne være fedt. Hop. Ja. Oj! Here we go. Et to-mands job. Two-mands job complete. Yeah! Jeg er stadig med os, mand. Selv tak. Så er man til. Var det ikke det, vi skulle? Hvorfor er jeg så bange for at falde ned her? Det er det, vi skulle jo. Quiet. Jeg kan høre Darth Vader. Jeg kan høre Vader Darth. Hvis du er i tvivl, så altid smadre nogle ting. Når du spiller Lego-spil, så husk at smadre så mange ting, du overhovedet kan. Det giver flere klodser. Jeg føler ikke, at jeg kan ligesom... Altså i Lego City Undercover, kan I huske det? Der gik man og fandt de her superklodser. Man kunne alt muligt fedt med. Yeah, jeg har så. Jeg vil ikke. Okay. We got this. Hui! Sådan. Så er det der. Oj. Han var lige ved at ramme os. Det kommer til at blive et perfect run, det her. Kan jeg godt sige allerede nu. Hvad skete der? Jeg så ikke, hvad... Au! Miss, you missed. Okay, let's go.
Oj, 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 oj. Der. Sådan. Yeah. Og så... Ej. Sådan der. Ikke noget problem. Tag den der. Tag den. Au. Au. Han gør meget skade. Så er det der. Ah, nej. Okay, okay. Et slag mere, så har vi ham. Så er det der. Perfect. Perfect. Det der er ikke godt. Det der er ikke. Au. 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 Okay. Au. Du kan ikke udlægge mig. Jeg... ah! Jeg er for kraftfuld. Jeg er for mægtig. Du kan ikke få mig, selvom du ville. Ah, se nu der, du falder ud af vinduet. Jeg går ud fra, at jeg skal trykke på X, men jeg er lidt i tvivl. Og jeg er færdig. Jeg er good. Jeg er overhovedet færdig. Jeg er good. Must remember what Yoda taught me. Yeah. No anger, no fear. Hvad lærte han mig? Come on, R2. Let's get after him. Let's go, R2. Hvad kan du gøre her? Af fede ting. Du kan hive den der. Ja. Flot. Flot. Okay, hvordan kommer du derover? Ja! Jeg er tæt på. Okay, hvad så? Ah! Jeg er i tvivl om, det er det, der er mening. Fordi han kan et eller andet her. Så er det der. Åh, oh! Åh, oh, sindssyg. You're so good, man. You're so good. Hvad, ja, hvad skulle R2-D2 så? Åh, oh, undskyld mig, det var en joke. Okay, så kan du bare køre. Ah, det kunne han ikke. Det kunne han overhovedet ikke. Ja, det er fint. Det er fint. Nej, det er ikke fint. Vi skal have ham jo. Kan du hoppe herover? Høj, det kan jeg sagtens. Altså, så er det fint nok. Så er det jo nemt nok. Åh, oh, det var lige ved at gå galt alligevel. Okay, den har du. Perfect. Okay, lad lige Jedi'en klare resten her. Sådan der. Der er altså højt ned her. Der. Hvorfor hvorfor føler jeg, at det her ligner en dødstjerne eller sådan noget? Jeg synes ikke, det ligner Bespin. Okay, smad alt det der, smad alt det der. Vi skal bruge alle klodserne. Vi skal bruge all the klodser. All the closets we can get. Oh yeah. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Okay, vi er fremme. Vi er fremme. Stedet, hvor det kommer til at gå ned. Okay, jeg har bare tænkt... Show yourself, Vader. Show yourself, Lord Vader. Big scary Sith Lord hiding from a little farm boy, huh? Ja, ja. Tryk på den der knap. Det skal nok gå godt. Hvad har vi fedt stuff her nu? Det er Landos kapper. Det er meget sjovt. Okay, er han herinde? Han er helt sikkert herinde, ikke? Tryk på knappen. Yeah! Okay, luk igen, luk igen, luk igen. Luk igen, luk igen. Sådan der. Smad lige det her. Bare så han ikke kan bruge dem mod os. Selv som han vil. Han er herinde. Okay. Han er ikke herinde, han er ikke herinde, han er ikke herinde. Han er herinde. Det her, det sidste sted, han kan være. Yeah! Tag den! Jeg har ikke slået, det er dig, der gemmer dig for mig. Så det er ikke mig, der har slået. Sådan der. Okay, nu skal jeg trykke på de rigtige knapper på det rigtige tidspunkt. Okay, nemt nok. Nemt nok. Tag den der! Yeah! Obi-Wan blev til Force Ghost. Okay, det er. Ja, ja, ja. I got this. I got this, bro. B. Au, tog jeg skade? Hvorfor tog jeg skade? Kom her. Tag den! Yeah! Og tag den! Dammit. Sådan der. Og så tager vi ham. Så tager vi ham. Mega meget skade. Tag den der. Tag den der. Jeg har lige lavet med din power moves. Tag den der. Au! Sådan der. Tag den. Au, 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 au. Au. Sådan.
I got you now. Au. Lad mig nu bare tage ham. Åh. Ah, der. Åh nej, min arm. Min yndlingsarm. Join me, and I will complete your training. Det bliver da svært nu med kun én arm. Never told you. What happened to your father? He told me you killed him. Yeah, no, you also. I am your father. What? No. Darth Vader, no. Luke Skywalker, Spar, hvad sker der? Ah, det kan ikke passe. Impossible. Join me, and together we can rule the galaxy. Hvad tror du, Kaiton vil sige til det? Spørg bare lidt. Han vil hellere dø. Yeah. Okay. What? Nej! He gone. Ow! Leia! He gone. We've got to go back. Okay. Så kalder han ud efter Leia. Heldigvis, så er de lige i nærheden. De er ikke gået så langt endnu. Og så tog vi væk fra Bespin City. Ready for light speed. Damn it, den virker stadig ikke. They told me they fixed it. But they did. Alright! Den er fixed. I mellemtiden forbereder... Er det Duplo, det der, eller hvad sker der? Forbereder oprørende sig på et eller andet. Ready for takeoff. Det der, det er sådan en Corellian frigate, som er sådan en medicin... Det her er i hvert fald en medicinsk frigat, hvor han kan... Han kommer sig. Han ligger i sådan en bacta-tank, og så får han en ny arm, robotarm, og kommer sig oven på sin sov. Er det en anden galakse, det der, vi tager til? Det er nu der! Han er en ny robotarm. Goddammit. Goddammit. Imperiet slår igen. Episode fuldført. Det betyder, at vi har også lavet episode 4. Vi har lavet episode 5, tror jeg. Ikke også? Vi vil være nået til episode 6 nu. Episode 6. Jedi-ridderen vender tilbage. Jeg tror, vi er nødt til at gøre det sådan, at vi laver en episode i et afsnit. Så bliver det en lille smule længere. Til gengæld, så den her episode, den var ret kort jo, for eksempel. Så fortæl mig, hvad I synes om at fortsætte serien, og så lave en episode i en video ad gangen. I kan vist nu være tryk på like-knappen for det første, og så smid en kommentar nedenunder og fortæl mig, hvad I synes. Tak fordi du har set med hele vejen hertil. Husk at subscribe, og så ses vi i den næste video.